Hej og velkommen. Vi skal prøve at installere Joomla, og det gør vi ved at have kørt Joomla op på vores webhotel. Det har jeg gjort her, og så har jeg skrevet min URL, så får jeg min installationsadresse her. Jeg starter her med at skrive ingen beskrivelse. Jeg skriver min administrator e-mail, et brugernavn, og en adgangskode. Sådan, trykker på næste. Så kommer jeg over til at skal indsætte mine oplysninger til webhotellet og hostnavnet. Trykker på næste, så skal den til at gå i gang med at installere demodata. Så går jeg hen og siger installer. Går lige ned og tjekker, om mapperne de er korrekte. Der er en fejlvisning, der er sat til her. Det skal jeg ind og have rettet ind på webhotel om et øjeblik. Jeg trykker på installere, og den går i gang med at installere. Det går der lige et øjeblik med. Nu er den installeret, og nu kan vi fjerne installationsmappen. Så blev den fjernet med succes. Så kan jeg gå på min administrator med at trykke på det link her. Så kan jeg se, at den er der. Så har jeg mit brugernavn og password. Og trykker på login. Nu er jeg inde på min administratorside. Og nu vil jeg gerne lige ud og se, hvordan min forside også ser ud. Den ser sådan der ud. Der er ikke noget på endnu, men det skal der nok komme i løbet af hele kurset her. Rigtig god arbejdslyst.